venner, og velkommen til den her video. I dag, der skal jeg til Nordsjællands LAN Party, og jeg har lige været oppe og hente Mr. Jack Style. Ej, nu zoomer den, så for at se til. Vent lidt. Hold that face. Lige nu, der sidder vi og ser Ella stream, indtil det er, at Yolo, han ankommer. Han ankommer om... Hvad er klokken nu? Over din sengetid. Over min sengetid. Han ankommer omkring kl. 16. Jeg tror, klokken er 12 nu. Kan det passe? 12.34. 12.34. Det er også 1, 2, 3, 4. And welcome to another crazy vlog. It's on Katrine JJ's YouTube channel, and right now we have packed the car with a pretty damn ass. Så er der brain power bil, mand. Vi har fandme pakket bil, mand, og der... Nej, hun drikker Starbucks den der. Jeg kører ind i en bil. Og drenge, op piger. Vi har sådan. Okay, lad mig se her, drenge. Op piger. Vi har en Shark Gaming sponsored computer her. Vi har hendes store skærm der. Vi har min kæmpe kufferter. Og så har vi hendes skærm derovre. Så den er rimelig godt proppet, så planen var egentlig, at vi skulle eller vi skulle blive her og så streame. Og skulle hente Yolo, men det er der ikke plads til i bilen, så vi tager over. Seriøst, har du ikke vælge mig? Og der er fandme, det er Randerskørsel her i Glostrup, mand. Der er no chill, Det er okay, at køre. Skal bare købe børnene ned. Det var jeg ikke nok, mand. Kan vi se her, kan man unboxe den her på en hånd? Øj, kom nu. Fucking... Så du filmer dit lem lige nu? Ja. Øj, kom nu. Kan den komme ud? Den kommer ud. Så er der fandme, der er gaderæs, mand. Se skridtet. Hun er bare foran, så kommer der bare sådan en helt flok cyklister dernede også. Rund. Så er der bump, mand. Vi kommer forbi Danmarks største sten lige om lidt. Danmarks største? Danmarks største sten. Hvor stor er den? Altså, det får du se lige om lidt. Så er der Bøfhus, mand. Det er det Oksebjerget. Oksebjerget? Ja. Og så lige om lidt, så ser du Danmarks største sten. Den kommer herinde. Hvor er der en stor sten henne? Derinde. Skal du se den? Kæft, det er en stor sten. Kan man, nej, kan man ikke. Så kan man godt. Så er der fandme zoom. Okay, nu er vi ankommet til Farm Arena, og Katrine J. hun prøver lige at finde ud af, hvor hun skal parkere henne. Uden sele. Indkørsel for varer. Vi gør, hvad vi vil. Fuck politiet! Vi skal levere varer. Vi er varen jo. Så er der fandme scooter, mand. Jeg tror ikke, vi var i Randers. Og nu kommer hele skolen. Ej, hvad fanden? Så for satan, mand. NE, mand. Jeg tror lige, jeg knækkede. Nej, det gjorde jeg ikke. Den er okay. Det er også uheldigt, kan man så sige. Så er mig og Jack Style, den ægte Jack Style, vi er ankommet til Nordsjællands LAN Party, og vi har fået sat vores ting op, og vi har faktisk også fået sat vores stream op. Jeg sidder faktisk og streamer lige nu. Jack sidder lige nu og ser min stream derovre. Jeg aner ikke, og så har vi hele streamen kørende her, og folk skriver hej vlog, akavet, hej vlog, ludervlog. Wow. Er der nogen, der lige kan bande ham der? Wow. I dag er vi på tur med Cinderbell. Vent lidt, det gælder ikke. Sådan der. Ekstremt, hvordan? Det har jeg aldrig haft så meget. Hello guys and welcome to vloggen. This is Katrine JJ. This is Yolo TV stream. And this is Jack Style Productions. We are sitting in a car right now in the middle of Copenhagen Games. And det er Copenhagen Games. Det er Nordsjællands LAN Party, vi er på vej til. Hello. Ja, Jax. 500 altså. Nej, det er også fordi du er 14. Han bliver ved. Lige bundet en monner, og han har det ikke godt lige nu. nice. Klokken er 0:40.
Og jeg er stadig ondt i maven. Oversprøjt med gult over, eller hvad, Jonas? Hvad? Sådan helt i skridtet. Du lurer over, at du skal med, eller hvad? Nej, jeg vil sgu hellere stå ind. Simon, tak for donationen. Jonas Per-skæmmer. Det er Trigo-pimper! Jeg laver reddet tube-video i aften. Jonas, hvem er Palle? Jeg lægger den der Grammy. Jeg styrer den der vandt en giveaway. Det er det, husker, tror jeg. Jo, selv sammen. Mit navn er Jack Style. Og han prøvede at sælge billetten. det er alene. Dab. Sig til Jonas, at jeg elsker ham. Jeg elsker også dig, Sone. Hej alle sammen, vi er på vej til McD. Vi sidder med Katrine Jørgen fra CSGO Danmark. Vi har Jack Style med fra Twitch. Og så skal vi ud og spise noget McD. Det bliver super lækkert. Efterfølgende så skal vi sove. Så skal vi op igen i morgen. Og så er der en ny dag i sigte. Den er allerede startet, så. Ja, det er rigtigt nok. Den er allerede startet. Og det er jo sådan en racerkør, vi har her. Virkelig sound effects, mand. Nice. Hey, hvad så alle sammen? Så er vi nået til dag 2 til NL Party. Vi har været på Brasso i dag og lige fået noget kaffe, inden vi kommer hen. Og nu sidder vi her. Jolo han skal til at streame om lidt. Der kommer mig og Jax til at sidde lidt sammen med ham. Og ellers så kommer jeg til at streame i aften i hvert fald. Så det er det, dagen går på. Jax. Der bliver givet gratis ting ud på scenen. Bare gå tilbage igen. It's just a prank. Yeah, prank. Prank. Jeg går tilbage igen. Vi er lige gået ovenpå for at få et lille overblik over hele ventet. Så det her nede, alle gamerne sidder, det er den store hal. Der er 2 haller, der er også en lille en. Og så er der Elgiganten stand, vi har der herovre. Så er der scenen der, og så sidder vi, alle YouTubere og streamers sidder lige derovre i hjørnet. Så det er fedt. Så er det dag 3 af NL Party, og lige nu der sidder jeg faktisk bare og venter på, at de 2 andre, de bliver færdige med at gøre sig klar. Altså jeg har været færdig i 100 år, men de andre, de skal sætte hår, og jeg ved ikke hvad. Så der er det at være dreng. Og Michael Jackson, altså. Må vi se. Så i fint tøj, det og så lige moonwalk væk. Det har du godt lidt dårligt til. Og det er moonwalking. Så er vi kommet over til NLP, og den her idiot har glemt sin telefon hjemme hos mig. Så det betyder, at vi skal tilbage til mig igen. Det er lige 20 minutter væk. Jeg er virkelig tiltet. Så planen er, at de skal kaste en VM-turnering nu, og så bagefter så tager vi hjem til mig, henter hans telefon, og så tager vi nok ud og spiser noget morgenmad, frokost eller andet. På et eller andet. Og Jolo han giver jo, fordi at, det er meget fedt. Jolo giver ingen kval, og Jolo betaler. Like on a really good stage Så det er altså den ægte heat-on gutter. with big publicum, and I need to be very professional player, and I need to talk with the Heathens. He can help me up stage, and he can lift me to the global. Hej. Kæft nogle retards, der går derop på scenen, mand. Så er der altså Jax og Jolo på storskærm. Lige nu er der ved at være en VM-turnering, og Jax og Jolo de sidder og caster den. Vi sidder herovre på sidelinjen, og de sidder derovre. Så det er fedt. Så er der fundet en vinder af en ny computer. Lige nu så står Jax og Jolo
og caster en V1-turnering. Lige nu, vi har lige fundet en vinder i en V1-turnering, så vinderen af en V1-turnering skal spille mod Heaton, som er manager for Liverpool. Så de sidder heromme bag. Så det er jo fedt nok. Det der, når man skal ind og spise på restauranten, og de to tosser så vælger at gå ind i H&M og vlogge. Det er jo sådan set meget fedt. Vi er tilbage med Jolos beauty-vlog. Jolo, hvad vil du sige, at efterårets nye... Jeg vil sige, at han skal være sådan lidt... der skal være noget hvid i ham, altså... han skal jo shine lidt, ikke også? Jeg er ikke lige foran. Lad os se, det her det er jo casting, sæt død. Casting, sæt død. Altså, han er jo klar til at casten. Det er ikke særlig... Nu er det jo sådan i det her sæt. Hvordan føler du dig? Du er Der er sund og nærende frokost lige nu fra gutterne her. Det er Jack Style ret. Der er hakkebøf, mand. Det mener jeg. Så er der pizza, og så er der er pizza, bacon, fritter, hakkebøf. Han havde selvfølgelig appelsinjuice, så det kan godt være, at jeg har fået alt det her. Jeg sidder og venter på min mad lige nu. Jeg har bestilt den fra køkkenet af. Jeg sidder her med Danmarks største chiller, Soda TV. Fuck, jeg chiller lige nu. Han chiller rigtig meget lige nu, så det er jo faktisk meget chill. Ja. Så er der altså chill-ministeren på stream i baggrunden. Ej, hvor han grim. ja. Nå, nu er de på forbindelse. Oh, let me plenty, I want to feel your love. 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 Sagen er lidt endnu, at Katrine hun sidder og signer sammen med alle de andre. Og så går jeg simpelthen bare og filmer lidt for hende. Så mit navn er Niklas. Jo. Vi skal have det udlyset her. Kom, udlyset. Så det er ikke ligefrem fordi den er Hvor meget kan man se det? Hvor er du umoden? Jax, kan du ikke sige noget sødt til Katrine? Husk at disse. Husk at like videoen. På YOLO. Tak fordi I gav sig med. Det har været sygt hyggeligt. Husk at smide like, subscribe. Hvem er du overhovedet? Jeg er chill med Eiston. Med Eiston. Simpelthen. Det er det her. Første gang, der sidste gang. For lige skridtet. Okay. Du er den bedste streamer i verden, jeg skal også streame. Han er piv, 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 piv. Piv, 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 piv.